You're listening to the DanishTube cast, the #1 podcast for those learning Danish. If you like what you hear, please leave me a review within the Apple Podcast app, on Google, or wherever else you might be listening. It will help other people find this podcast and let them know that you enjoy it and find it useful. Also, if you would like to be a guest on the podcast, if you are learning Danish and would like to come along, chat, learn a bit of Danish on the fly, you can do exactly that. Or maybe you speak fluent Danish already and just want to have an interesting conversation. If that sounds like something for you, you can write to me at danishtuberocks@gmail.com or find me on Instagram at Danish_tube. Let's get into today's episode. Tror du på kærlighed ved første blik, eller skal jeg gå forbi igen? Undskyld, jeg mistede mit telefonnummer. Kan jeg låne dit? Har du et plaster, jeg må låne? For jeg slog mit knæ, da jeg faldt for dig. Er du et kamera? For jeg smiler hver gang jeg siger dig. Her har vi nogle gode score-replikker. Some good pick-up lines. Well, I don't know if they're good. Maybe they work. Måske virker de, måske ikke. Brooke, har du selv fundet eller skrevet disse eksempler? Ja, det har jeg. Okay. Jeg vil lige ret, kan jeg låne dit til må jeg låne dit? Okay, må jeg låne dit? Alright. Må jeg Tak. låne dit? Yes. So when I use it, I'll use proper grammar. Præcis. Det hjælper normalt. Kvinder, de kan ikke, de kan ikke lide grammatiske fejl. Nej, you can't pick up someone if you use grammatical errors. Præcis. Vi er tilbage på DanishTube-kastet, og det er en ny sæson, tænker jeg. Og det skal handle om score-replikker. It's a new season, and it's going to be about pick-up lines. Det bliver spændende. Ja, det skal være sjovt. Meget fjollet. Ja, og jeg skal lige give et shout-out til Tanuya. Jeg er ikke sikker på, hvordan jeg siger dit navn. Tanuya, du har skrevet til mig på mail, at du er meget glad for mine videoer. Især Late Night med Anders. Og du siger tak. Og jeg siger tak, fordi du skriver. Og ja, jeg håber, at vi ses snart. So Tanuya wrote to me about some videos that I made, which was called Late Night with Anders. I had this idea of doing like a late night show based around learning Danish with some funny characters. So you can check it out on YouTube if you didn't see it. Ja, ellers... Jeg elsker Anders. Anders, han er meget sej. Ja, så jeg kan bedst lide Anders Bot. Han var fed. De skal komme tilbage. Yeah, Anders Bot, he was a cool guy. Although I don't remember why he was a robot. So det var random. hans bedstefar, ikke? Hans bedstefar? Ja, det Ja. er rigtigt. Jeg glemmer, det er lang tid siden. Mere end et år, tror jeg. Ja. Nå, men vi skal starte med et nyt segment på showet. Det er her, vi indsætter en jingle. This is where we need a jingle. But we don't have one. Maybe, Brooke, we can make one. You should make a beat for me. Boom, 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 I can't beatbox. What? It's like a joke in my Hvorfor life. har du aldrig gjort det før? Hvad venter du på? Hvad kunne jinglen være? Det ved jeg ikke. Den skal hedde skriv og spørg. Write and ask. Hvorfor har du aldrig gjort det før? Hvad venter du på? Skriv og spørg. Fedt. Det var det. Det var fedt. Ja. Fantastisk. Hvis der er nogen derude, som kan lave jingles, så skriv til os. Vi har virkelig brug for nogle fede jingles. Jeg er meget optaget af den der late night ting, som man har i USA. De har altid nogle show jingles. Ja, det er et job at lave jingles, så. Kan du huske Craig Ferguson? Ja. Jeg synes, han var den bedste til de der late night shows. Og det var ham, jeg tog min inspiration af til Anders. Og Alright. dagens spørgsmål, og det skal handle om en eller anden på dansk. Nogen har skrevet på Instagram og spurgt mig, hvordan udtaler man et eller andet? Det var faktisk et eller andet som dansker.
Og hvordan bruger man udtrykket? So how do you pronounce it eller andet, altså dagen, and how do you use the expression? Godt spørgsmål. Så I må tænke lidt på det, og så lidt senere på episoden, eller til sidst, så vender vi tilbage til det, for at se om vi kan svare på spørgsmålet. Lyder det godt, Brooke? Det lyder mega godt. Du skal ikke overdrive. Jeg tjekker min Insta, mens vi snakker, så undskyld. Hvorfor? Det er okay. Ja. Det gør jeg hele tiden. Ja. Score-replikker. Hvad er en score-replik? Lad os starte som altid med at forklare, fordi du ved, der er mange, som ingen anelse har. Så vi skal lige... Skal jeg svare? Ja, det må du gerne. Hvad er det for noget, det her score-replikker? Det er en icebreaker. Så det er en sætning, at man kan bruge for at komme i snakke med en anden person. At man er interesseret i, måske. Så det handler om, at du vil være sammen med den person på en romantisk måde. Cue the Marvin Gaye music. Let's get it on. Så det er ikke bare, at du skal bruge det på en mand i fitnesscentret, som du kunne tænke dig at snakke med. Okay, man kan bruge den på fitnesscenter. Yeah, you can use it in the gym if you like, just with any random person. Yeah. As an icebreaker. På, i kirken, eller... nej. Kirken. In the church, people also have to have sex, even if they go to church. You can use that one, like, har du faldt fra himlen? Fordi du er en engel. Sådan, yeah. Did you fall from the sky, from heaven? Because you look like an angel. Yeah. Okay, så det er en sætning, eller et udtryk, eller en talemåde, det ved jeg ikke, hvad det er præcist. Men det er noget, man bruger for at bryde isen. To break the ice. Ja, og Liam, ved du, hvor meget en isbjørn vejer? Nej, det er måske meget. Nok til at bryde isen. Oh yeah. What? Det er en score-replikker. Do you know how much a polar bear weighs? Enough to break the ice. Wow, you're on fire today, bro. Tak. Okay, så jeg tænker, når vi snakker om score-replikker, så er det en meget kliché, måske, men er det kun mænd, som bruger score-replikker? Is it only guys that use them? It's kind of a cliché, but when I think of these pickup lines, it's usually like a sleazy kind of guy, trying to get a girl kind of thing. Ja. Måske er det flest mænd, men kvinder kan sagtens bruge score-replikker. Okay, so it's mostly guys, but women can use them as well. Ja, og jeg synes, det er meget sjovt, når kvinder bruger dem. Det kan være sjovt. Det har en anden charme. Ja, når en kvinde starter samtalen. Især hvis det er en sjov score-replikker. Er det noget, som du selv har brugt før? Ja, måske. Det er længe siden, så kan jeg ikke huske så godt, men okay. jeg er sikker på, at da jeg var fuld, det har sket. Okay, it's a long time ago, but probably sometime when you were drunk, you probably used them. Jeg tror aldrig, jeg har brugt dem sådan rigtigt. Det her klassiske, ikke rigtigt, nej. Virker det, tror du? Well, det må virke nogle gange, ellers folk vil ikke bruge dem, men jeg tror det virker, hvis det er en gnist, eller hvis det er, hvis begge mennesker er interesseret i hinanden, eller finder hinanden tiltrukket. Er tiltrukket af hinanden. Tiltrukket af hinanden, okay, tak. Fordi hvis en anden person kommer op til dig og siger noget fræk eller for sød,
og du er ikke interesseret i dem, så skal du bare rulle øjnene og sige, okay. fuck dig, man, gå væk. So it's like if you're attracted to the person, if you're already attracted, then maybe it's probably gonna work. You can always say anything, I guess. But if not, then you're probably gonna receive some rolling of the eyes and be told to go away. Ja, og jeg er ikke sikker på, hvis det virker som score-replikker for at score hinanden. Selvfølgelig nogle gange, men jeg synes, det virker som en ind i samtalen, så man skal følge med en god samtale. Og man skal, det er bare begyndelsen. Okay, så det er mere den der icebreaker. Det betyder ikke, at du scorer den person, men bare at du måske kan komme i snak med dem. Ja, folk er ikke så nemt. Nej? Nej. For helvede. Så gider jeg ikke. A nice word you used was gnist, means spark. If the spark is already there, then of course it's going to be easier for you. You said also if they say something dirty to you, I think, right? What did I say? I said if like a person comes up and says something like too naughty or like overly sweet, and you're not like attracted to them, and it's not funny, or it's not you're like just gonna be like, no thanks. Yes. Too much. Yes. Yeah. Mm-hmm. Og hvad med det med den klassiske, det med at købe en drink til nogen? Det er ikke en score-replik, men det er meget tit, at man hører, hey, kan jeg købe en drink til dig? Virker det? Eller? Folk må bare tage et drikke og gå væk med sine venner. Præcis. Ja. Men nogle gange ville jeg ønske, at jeg var en kvinde, bare for at man kan få mange gratis drinks på bar. Ja. Det kan man ikke få som mand. Generelt ikke. Kvinder kan betale, kan give os. Så selvfølgelig. Ja, virker det. Og til alle mændene derude, mit råd er, at I skal faktisk få den kvinde til at købe en drink til dig. Fordi det er normalt, at kvinder forventer, at en mand kommer og siger, hey, kan jeg købe en drink til dig? Men det er måske bedre, hvis du går over til dem og siger, hey, køber du en drink til mig, eller hvad? Ja, det kan virke. Og hvis en mand køber en drink til en kvinde, så skal hun kvinde og give en drink tilbage, hvis hun er interesseret i ham. Aha, så det er okay. Ja. Er det måske en uskreven regel? Hvis kvinden køber en drink tilbage, så er hun interesseret. Ja, måske. Det tror jeg. Det er en måde på at sige, yes, jeg er på. Ja. Okay, it's an unwritten Helt rule. sikkert. If she buys you a drink back, you know, it's game on. Yeah. But basically I was saying, you need to try and flip the script. You should go over to the woman and say, hey, are you buying me a drink or what? Or why didn't you buy me a drink yet? I'm still waiting for my drink. I think that's cute. That's really sweet. If you go up to someone and you say, why haven't you bought me a drink yet? Wink. Yeah. Det virker. Præcis. That's gold right there. You can thank me later. Og hvad med dig, Brooke? Kan du bedst lide, du nævnte de frække og de søde, og hvad kan du bedst lide ud af de to? The more sweet pick-up lines, or the more sort of promiscuous, naughty ones? Jeg kan bedst lide det sjove, og derefter den frække, men jeg kan ikke lide den meget søde. Det er for meget. Det føles som... Har du et eksempel? Den der med England, for eksempel, the angel. Ja, det er for meget. Like, nej. Men det skal være kloge. Like, you need a clever one. Yes. Ikke for meget brugt, måske. Not so played out. You need some new ones. Like, yes. Jeg har set en, der var sjov,
er dit navn Google, fordi du har alt, for jeg suger efter. Jeg tror, det er så sjovt, fordi... Ja, den er god. Det er meget I don't know, om teknologi. Det er en nørdet score-replik. Så hvis du vil score en nørd, så kan du bruge den. Det synes jeg er meget godt. Ja, så man skal måske opfinde score-replikker. You have to invent your own pick-up lines. If you can. Det kan være, det skulle være en meget sjov spil. Et meget sjovt spil. Like, you could just look at anything. Like, er du en, I don't know, bagel, fordi jeg vil i den hul. What the fuck? Er du en bagel? What? Don't use it. Erase it. I think you didn't pick up anybody. I think that could be like a bar game. You just make up crazy pick. Ja. Jeg har svært ved at finde den første linje. Jeg er måske god til at finde den anden linje. Sådan, hvad kalder man det? Jeg kan ikke huske, hvad man kalder det. Hvis endelsen var, fordi du gør mig hård, for eksempel. Hvad kunne den første linje være? Det er meget pervers, selvfølgelig. Ja. Yeah. Fordi du gør mig hård. Det ved jeg ikke. Du gør mig hård. Nej, det ved jeg ikke. I have no idea. I'll come up with it later. Let's come back to it at the end. Ja. Og hvad synes du om... Here. Like, er du mathematic lecture? Because it's hard, maybe? Fordi det er hårdt. Ja, måske. Det er lidt sjovt og sød. Og lidt fræk. Er du en regnsky, fordi du gør mig våd? There you go. Right? Are you a rain cloud because you're making me wet? That's like amazing. Probably get a slap for that one. Det er meget sjovt. It can be anything. This is fun. Yeah. This is going to be the next Skype room. Og synes du, at man skal bruge forskellige score-replikker, eller kunne man ikke bare finde en score-replik, som man synes er meget fed, og så bruge den igen og igen, indtil de virker? Yeah. Eller hvis de virker, så virker det. Ja, man skal være en svin, hvis man har en score-replik, og man bruger den over hele verden, hver kvinde eller hver mand. Nej, man skal sige, man skal kigge på mans offer, og your victim. Finde ud af, hvad værker med hende og han. Yeah. What angle you're gonna take. Ja, selvfølgelig, fordi vi er alle sammen forskellige. Jeg spurgte dig, fordi jeg tænkte på dengang jeg brugte Tinder, og jeg blev så træt af at bruge den, og jeg kan ikke lide at sidde i appen og snakke meget. Der er mange, der snakker frem og tilbage, og efter min mening er det meget dumt, fordi hvis du snakker meget, før du møder en person, så har du ikke noget at snakke om, når du møder den person. Så jeg vil altid bruge den samme ting, bare for at få den person ud på en date. Har jeg fortalt dig om det før? Nej. Så det var bare sådan. So basically I would like, I never wanted to talk in the app when I was using Tinder, like a few years ago, or a year ago or so, when I was dating a lot. And some people chat inside the app a lot. But for me, it's like, if you chat in the app, then you have nothing to talk about when you meet the person. So you shouldn't do that. You should just try to invite them on a date. So I invented this technique that I just basically copy and pasted to everybody. Oh, damn. And it was basically like... spin-agtige ting. Så hvis jeg fik et match, så startede jeg med, hej, tillykke med matchet. Skal vi skåle med vin eller øl? Forstår du? Det er godt. So congratulations with the match. Shall we celebrate or say cheers with a beer or a wine? Then they choose one. Okay, du siger vin. Så skal vi måske have nogle snacks med. Vil du have chips og hummus, eller jordbær og chokolade?
Og så vælger de jordbær og chokolade. Okay, så har vi vin, jordbær og chokolade. Så skal vi måske have lidt musik. Skal det være rock eller pop? Eller... Og så siger de noget. Ja, måske siger de R&B. Det ved jeg ikke. Okay, så nu har vi vin, jordbær med chokolade og rockmusik. Skal det være på bar eller hjemme i sofaen? Der var nogen, der vil sige, det skal være på bar. Jeg møder ikke hjemme i sofaen på første date. Yeah, you could be a serial killer, Liam. Præcis. Men hvis man er heldig, så siger de, hjemme i sofaen, det er coronatiden. Og så den sidste, man mangler, det er bare en dato. Okay, det lyder som en interessant date. Nu skal vi bare have en dato. Hvornår har du fri? Og så lige pludselig, boom, vi er på date. Det virker fantastisk. Hvad synes du om det? Ja, det er lidt godt. Vil det virke på dig? Hvad er det ikke? Jeg skal prøve. Okay, lad os prøve det. Tillykke med matchet, Brooke. Vil du have... Skal vi skåle med øl eller vin? Med øl. En øl? Okay. Du er sådan en øldame. Så skal vi måske have noget at spise. Skal det være jordbær med chokolade eller chips med hummus? Begge. Begge to, de fede svin. Ja, jeg er sådan. Okay, så skal vi... Jordbær med chokolade, sådan, selvfølgelig. godt valg. Ja, Strawberries and chocolate is always the right choice. Ja. Og så skal vi have lidt musik at danse til, selvfølgelig. Skal det være popmusik fra 80'erne eller rockmusik? Ja, det skal være musik fra 90'erne. 90'erne, Going off your list. Yeah. 90's music, ja, det skal jeg tit. Okay, så 90's music. Og skal det være på bar eller hjemme i sofaen? Det skal være i parken. I parken? I'm making my own list. You're just being awkward just for the sake of it. I am. Men det er okay, vi kan godt mødes i parken. Selv tak. Nå, men det var det. Det var en metode, I kan bruge. Ja, så har vi en lille podcast om a date. Ja. Scorereplikker. Helt sikkert. Hvordan man skal bruge Tinder. Og Det er genialt. It's like advice line. Jeg elsker det, ja. Måske skal vi write lave... in with your love questions. Yes. I think that your Danish love question. Let's get it on. How to score a dame. Men det er også vigtigt, at du ikke er fokuseret på at score en dame, fordi ja, du skal være mere åben. Ja. Yeah. Nå, vi holder en pause, så er vi tilbage om 2 sekunder. DanishTube. Thanks again for listening to this Learning Danish podcast for you, the Danish learner. If you didn't know it, I do actually teach Danish. That is my full-time job. So if you are on the lookout for a cool Danish teacher looking to improve your skills or maybe just fine-tune your language, get in touch with me. Write to danishtube@gmail.com. I would be super happy to hear from you and to help you on your Danish language journey. Vi er tilbage på DanishTube kastet, og vi snakker om score, replikker og Tinder og alt muligt ting. Jeg kan huske faktisk den der med Tinder og den metode, det var kun en kvinde, som lidt, altså hun kunne se, at det var en metode eller en lille trick, som jeg havde fundet på. Hun sagde, du er meget smart, du er, jeg kan godt se, hvad du laver. Det var meget sjovt. Vi kom ikke på date, så... Busted. You probably already talked to her, like, you probably already måske, did it to her. Måske. She's like, wait, I know this guy. Den har du prøvet før, hva'? Okay, vi har lidt af en artikeltekst med, som vi skal læse. Så lad os bare gøre det. Jeg tænker, at jeg læser op, og så kan du prøve at oversætte lidt til engelsk. So I'm going to read a bit of an article about pickup lines, and Brooke will help us to understand it. So, here we go. Hvorfor gør brug af scorereplikker? Why do we use pickup lines? Exactly. What use do we have for these pickup lines?
Det er nok de færreste, der i dag falder for smarte replikker som, undskyld, har du et plaster, jeg må låne? Jeg slår mit knæ, da jeg faldt for dig, eller gjorde det ondt, da du faldt fra himlen? Dog kan man alligevel ikke komme udenom, at score-replikker kan et eller andet, og om ikke andet fungerer de glimrende som icebreakers. There's not many people that today have so there's not many people that would fall for a pickup line like this today. Yeah. Like, sorry, do you have a Band-Aid that I can use? I've fallen. I hit my knee when I fell for you. Yeah. Hurt my knee. Did it hurt when you fell from heaven? Okay. But you can't deny maybe that pickup lines in one way or another work as brilliant. Not shiny, brilliant. I'm like, shiny, brilliant icebreaker. Exactly. And we had a good example of our question at the start. Et eller andet. This last part, I'll read again. Dog kan man alligevel ikke komme uden om, at score-replikker kan et eller andet. Og om ikke andet, fungerer de glimrende som icebreakers. Okay. Cool. Udenom is also a good expression. Når man ikke kan komme udenom. It's like you can't get around it. You can't deny, as you said. Okay. Vil du gerne i kontakt med en sød fører eller pige i byen, er en score-replik et godt middel til nemt at starte en samtale med vedkommende. Okay. If you would like to come in contact with a cute guy or girl in the city, and you're out on the town, pickup line is a good way to easily start a conversation with Build betyder velkomne. The person in question, something like that. Okay. Yeah. Or in middle, I think it's like saying it's a good remedy. It's a good, remedy. A good means to do it. DanishTube. Hi again, and thanks for listening to this episode on the DanishTube cast. If you would like to listen to the rest of this conversation, you can do so very shortly by subscribing within the Apple Podcast app. Alternatively, you can go over to Patreon, where you can hear the rest of this conversation, as well as get access to Danish exercises, live streams, and some pretty sweet DanishTube merchandise. Not only will you be supporting my work and making it possible for me to improve this podcast for you, the listener, but you will also get some pretty cool Danish stuff back for your bucks. So if that sounds like something for you, follow the link in the description. Otherwise, I will see you again in the next episode. DanishTube.